Altså YouTube, det er også en game her. Spiller Unturned. Og hvem har vi med her? Hvem har vi med? Hallo? Jonas. Ja, vi har Lumer med. Så lad os se her. Og vi har vores lille bil her, og så har vi vores lille hus her, og jeg vidste ikke, at det blev stillet op, men det er det åbenbart. Og ja, vi spiller Unturned. Jeg har lidt gear på mig her. Så har jeg en lille pistol med ingen skud i, og en økse, og et shotgun, og min samurai her, eller katana. Hvor er du? Jeg skal lige ind og... Nå, du skal nok det. Ja, fordi jeg lige skulle finde... Jeg går lige ud og looter byen. Ja. Vent lige på mig, hvis du tager bilen. Okay, jeg bremser og kører tilbage. Jeg skal lige lade min ting i. Okay, jeg har bare... Vi skal virkelig have lidt nogle flere kister. Lol. Vi er ikke hammerharty åben, men vi kan stadig godt joine hinanden. Giver det overhovedet mening? Jeg laver lige nogle flere kister. Gå du bare ud og loot byen for mad. Okay, men vi skal også have et roof til vores hus. Og så et tag. Ja, det skal jeg nok lave. Okay, det gør det, mens jeg looter byen. Okay. Så lad os se, vi skal til at køre, mand. Oh yeah. Så laver vi lige syg parkering her. Whee! Og så hopper vi ud. Og jeg har ikke nogen skud. Nå, kist. Gør du rigtigt? Sådan der. Den har meget armor på. Nej, den bil, der ryger. Hopla. Hej, doktor. One hit. Au. Nu kan han 40 liv. Og jeg vil bare lige sige, at det er gratis at spille på Steam. Så det er bare om at komme i gang med at spille det. Har du gamle? Og hvorfor jeg ikke har filmet det noget før, så er det fordi, at ja, jeg har ikke lige haft jeg har ikke lige haft løft, og jeg har ikke lige haft det største lyst her i noget tid. Fuck, mand. Nu skynder jeg mig hjem. Nej. Jeg lader mig bare dø, og så kommer jeg tilbage. Hvorfor dør du? Fuck! Jeg har sgu da en swigger. Hvad er der? Det er bare en mega nice item. En hvad? En swigger hedder den. Den er 24 skud. Fuck, den er nice. Ej, jeg gider ikke at være her mere. Jeg har min trigger. Jeg gider ikke at være her mere. Løb! 16 HP. Hjemme med dig, no way. Kom nu, mand. Væk fra de der zombier. Den gider vi ikke at snakke med mere. Jeg synes ikke, de er så behagelige at snakke med. Har du en of you? Nej. Prøv at se, min skid til at køre, mand.
Nå, det er bare dig. Har du noget... Jeg er ved at være sulten. Ja, jeg har masser mad. Okay. Og jeg har den der. Lidt lys. Ah! Lyserød! Det elsker jeg. Har du noget med, Brune, så vil jeg gerne have det. Vil du se den der gun, jeg har fundet? Og se, hvor mange majs jeg har. Hvad for en? Den her. Nå, den. Hvordan er det nu, man sætter ting på? Det er te. Skal man holde til igen? Ja. Okay, lad mig se her. Jeg har et... Du kan lige få... Hvad for er der bedst? Zoom scope eller red dot? Zoom scope. Gang 6? Hvad har du? Nå, jeg har red dot, og så har jeg zoom scope. Så tag zoom scope. Hvad? Så tag zoom scope. Shit, den er nice. Jeg ryster bare H til, på grund af, at jeg har mega lidt liv. Du har vel tilfældigvis ikke noget liv, vel? Jeg har en bandage. Må jeg tage nogle af de her kartofler og sådan noget? Nej, jeg har lige smidt noget til dig. Hvor er du? Og bandage? Jeg har smidt noget mere mad til dig derovre. Smid lige noget mere. Så nu kan... Må jeg gerne tage noget af det her? Ja, du tager det der ligger derude. Det var for gerne. Salat. Mere salat. Prøv at se, hvor mange majs vi har. Er det der majs? Ja, det er altså majs. Hvor har du fået det fra? Resten, det minder mig om, at I har noget korn her, tror jeg. Det er ikke sikkert. Nej, det har jeg ikke. Jeg har ikke noget korn. Det var bare mig, der huskede det. Hvor har du smidt den her pink i en herinde? Hvad? Hvor har du smidt den her pink i herinde? Fordi der skulle bare lige være noget pink i huset. Havde jeg lige lyst til, der skal være. Og vi har 4 TNT. Skal vi ikke lave nogle flere væg? Jeg skal nok lave. Nej, det skal jeg nok. Okay, det laver du bare. Jeg har nogle wooden platforme. Hvordan var det nu, man lavede... nej, jeg tror, jeg kan huske det. Jeg er ikke så god til crafting. Hvordan var det, man lavede en chest? Jeg skal nok lave de der ting. Det er det, jeg er i gang med at lave. Nå, men jeg vil gerne vide, hvordan man laver en chest. Du skal være level 2 for det. Jeg er level 2, jeg er level max. Jeg er level max. Nå, men hvordan var det, man lavede det? Jeg laver dem bare lige hurtigt. Hvorfor hedder det der? Det var bare lang tid siden, jeg ændrede navn. Må jeg slå dig i hovedet med min økse? Nej, det må du ikke. Jo, ellers. Hvad kan man bruge det der animal pill til? Det kan du lave tøj og taske ud af og sådan nogle ting. Gider du at finde noget medic til mig? Jeg er lige i gang med at lave noget. Laver lige en chest, så jeg kan putte nogle ting ned i. Jeg er i gang med.
Men hvordan laver man en større chest? Kan du lige gå ud og finde nogle planker? Men jeg kan ikke løfte mere. Okay. Nej, jeg har her. Der var det. Jeg skal lige Okay, jeg skal lige have noget vand. Du kan lige fælde de her 2 træer udenfor, for jeg skal bruge nogle planker. Jeg skal nok lade spandvis i kister. Som du kan lave om til chests. Og det gode er, at vi får... På den ene side, der har vi en by, og på den anden side, der har vi et... Militærbasen. Ja. Derovre er militærbasen. Og hvis man kører den der vej, så har vi byen. Jeg er alt for meget lort på mig. Det vil sige, at vi har 2 looning, så det er ret dejligt. Er der ikke medic i militærbasen? Det er nogle gange. Jeg får det mest bandager og sådan noget. En el! Eller et dyr? Nå, nej, det er dig. Aha, nej. Skud den. Død den. Nej. Så nu har jeg lavet en kiste med. Dum, da, dum, da, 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 dum, da, dum. Fuck noget lort. Hvad er der? Jeg er bare zombier for hver side. Jeg bare hører dig. Ja, hvis så kommer hjælp måske. Ja. Jeg skal tømme min ryg. Hvor mange skud skal den der have? Husk at skyde hovedet. Der er 0 skud tilbage. Klart. Noget med katana. Vent lige på mig så. Jeg skal lige hjem og tømme min ryg, og så kommer jeg. Jamen, den eneste grund til, at jeg går herned, det er fordi, jeg vil have noget liv. Jeg skal bare have med det, ikke? Det er det eneste, jeg leder efter lige nu. Hvad er det der? Ja, den giver mig liv! Jeg vidste det. Og jeg har en curry pack har jeg her. Er den god? Prøv lige at komme hjem og smide den. Den gav mig meget mere plads. Den gav mig lidt mere plads, den her. Det er den der militærtaske, du snakker om. Den er grøn en. Nej. Det er den, der var dødsert. Er den sort? Nej. Den er gul, eller brun, lysebrun-agtig. Det kommer lige bilen. Ja, du må gerne komme og køre de her zombier over. 5 10 på bilen. Hvad er det her? Har vi ikke noget med det? Har vi ikke noget med det? Noget med det, som jeg har brug for. Noget med det, jeg har brug for. Noget med det, jeg har brug for. Så jeg kan overleve det her. Så jeg ikke dør. Der er 2 zombier, som jeg ikke har lyst til at snakke med. Så det må du gerne drikke for mig. La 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 la. Og den. Jeg kan bare høre den der lyd. Jeg kan have den næste.
hende der bedre. Nej. Jo. Yep. Nej. Der var ikke noget her. I hvert fald ikke noget særligt spændende. Du glemte at slukke lysene på bilen. Det er lige meget. Okay, jeg tror bare, at zombierne er blevet tiltrukket af det. Nej, det gør det ikke. Okay. Det er kun sådan nogle farver og sådan noget. Undskyld, hvis I ikke rigtig kan se noget her. Det er fordi, at det er mørkt i nat. Bite. Ja. Ser ikke så spændende ud. Var den dig? Ja, det var dig. Okay. Kan zombie overhovedet rykke sig, når de ikke har opdaget en?